Hej sammen, Isley er også kendt som Den Danskhand, og velkommen tilbage til Crusader Kings 3. Før vi lige går i gang, så vil jeg sige tak til Mads Vind og Martin Rix, som er mine to første YouTube-kanal-medlemmer. Så tusind tak for det. Det er jeg virkelig glad for. Det er en stor støtte fra jeres side af. Men lad os komme i gang med Crusader Kings. Basilius Sino den anden her, han er jo til forskel fra sin far en virkelig pious mand. Han tror på Gud, han vil gøre det rigtige, og udover det så er han kæmpe fan af Justinian, og vil gennemføre det, som Justinian ikke kunne gennemføre. Han har krig i øjnene, han har taget Justinians krone på, som jo er en rigtig fin en. Simpelthen taget Justinians krone på, og har tænkt sig at vil genskabe det og gøre det, der ikke lykkedes for Justinian. Han vil udvide imperiet og holde imperiet samlet. Jeg ved ikke, om vi kan angribe dem hernede i Clare War. Jo. Hvor langt ned kan vi lave det her Imperial Province? Der kan vi ikke gøre det. Det her, der kan vi godt. Men det er kun lige den øverste her, så det er bare dertil. Jeg tror aldrig, det her det blev til Imperial Province. Nej, det gjorde det ikke. Men jeg tror, vi har øjnene fokuseret mod dem herovre, så vi ikke kan gøre noget på lige nu. Og hvad var det? Det er fordi, at vi lige nu er i gang med at lave religionen den rigtige i Rom, tror jeg det er. Nej. Men det burde vi gøre. Sådan der. Lad os lige konverte det i Rom, så det hele bliver ortodox. Jeg tror, at vi har gjort Jerusalem ortodox. Ja, det har vi gjort. Men så er planen måske at få taget sardinerne tilbage herover fra dem her, inden de bliver for stærke. Det tror jeg dog ikke bliver farligt på noget som helst tidspunkt. Vi kan bare sige de Jewi. Men alt vi har set dem, det kan vi også tage fra dem. Duchy of Sardinia, det er det vi gerne vil have tilbage, for så kan vi begynde at dewdrifte det her kongerige. Så jeg tror sgu vi starter med at sætte nogle krige i gang her. Paven Lombard Bastet er, hvad hedder det, pave her. Der er nogle gode claims her. Nej. Lad os tage Tuscany. Og er vi friske på en omgang med italienerne på samme tid? Det er vi. De har nærmest ingen tropper tilbage. Det er Clare War. Spørgsmålet er, hvad vi skal tage. Lombardy. Lad os bare tage Fulvi herovre. Fordi den burde være nemt nok at tage på den side. Ja, jo, det gør vi. Det klarer vi. Så vi har tre krige. Det er en del, men vi burde kunne klare det. Vi hejer vores Holy Order. Sender vores Grandmaster. Og han kan sørge for at tage den provins herover. Så sætter vi vores Men at Arms. Vi har ikke mere, nej. Så ikke helt op at køre. Men de kan lige... Sådan der, nu er de fuldt op at køre. Så kan de sejle over og tage den her provins. Perfekt. Og vi er kulturhelt nu, ja. Det er fordi, vi lige havde ændret til at være græsk kultur. Vi var jo en anden kultur. Vi kan også få flere af de her tradition på et tidspunkt, så det kan da være, at vi skal begynde at samle prestige sammen. Garden-agtigt. 7, det er meget. Lad os se. Warfare. Battlefield looters. Men der er med recruitment cost. Arme gold maintenance. Ja, så bliver de bare ikke så gode. Hit and run.
Vi skal have noget, hvis det kan. Hvis vi skal have noget, så skal vi have noget, der opgraderer vores... Okay. Den der er måske meget sjov. Strength in numbers. Nå, så er det ikke vores heavy infantry. Prestige for winning defensive wars. Swords for hire. Warrior priest. Den kunne være meget sjov, sådan så vores... så kan vi også få lidt mere ud af vores... okay, warriors by marriage. It's cool to believe that if you're proven you're capable of a warrior, you should be allowed to fight, no matter who you are. Den er måske sjov. 7.000 koster den dog. Det kunne være meget sjov. Så kan jeg, hvad hedder det? Den, eller hvad hedder det? Den, der var warrior priest. Men den her, så tror jeg... Most recent could be a knight lifted for characters with 10 or more prowess. Men det er så også kvinder, der kan få lov til lyst til. Ja, det ved jeg ikke. Den tror jeg, vi går efter. Warriors by merit. Fint nok. Lad os få prøvet at angribe her. Vi gør, at kvinderne også må slås. Servant of the Horned God. Men det er ham her jo ikke, fordi det er lidt imod, hvad vi lige har sagt. Han tror på Gud, og vi spreder... Grunden til, at han vil sprede Romerriget, det er fordi, det jo er Guds rige, som han vil flytte ud. Så han skal ikke sprede Gud ud her. Og vi er endda wealth focus her. Ja, så vi kommer til at have masser af penge. Ham han er opkaldt efter Sino her. Han gjorde faktisk nogle ret vigtige ting. Han fik smidt rigtig mange barbarerne ud af den byzantinske hær. Hvilket gjorde, at der ikke skete det kollaps, som gjorde i Vestromeriet, eller i hvert fald var en del af det. Desperate Arrhenius' friendship. I have started to realize how much Desperate Arrhenius Arrhenadora and I have in common, and how dependable she has proven herself to be doing these last few months. We should spend more time together. Ja, hun er for Cyphers. Godt. Så det gør ikke noget. Det er godt at have nogle venner, ærligt talt. Lad os lige kigge på herinde. Hvad er vi i gang med at innovate? Man at Arms. Plus 4 size of men at arms and max number of men at arms recommend plus 1. Perfect. Holding construction cost. Golden payment from hooks. Lad os se, om vi har nogle hooks. Det har vi ikke. Vi kan lave nogle alliancer med nogle af vores brødre. Ikke fordi det kommer til at gøre det store, men stadigvæk. Forhåbentlig kan vi også få nogle børn snart. Yes, de Dio drifter mere mod os. Perfekt. Nu er de fanget her på øen sammen med mig. Vi burde hurtigere kunne... stop det her. Så skal vi lige holde øje. Okay, de er i gang deroppe. Perfekt. Ham her vil pay homage. Feudal levies. Okay. Det er da fint med feudal levies. Så får vi flere tropper. Problemet er, vi bruger nærmest ikke de der levies, fordi at vi har så god man at arms efterhånden i så stor en klump, at levies det kun til noget der, hvis der kommer en meget, meget stor krig. Okay, vi mangler en royal architect nu.
Uha, sådan der. Fate smiles upon my wife. Basilias Juron is Basilisias. Ja, vores kone her, hun har et barn. Perfekt. Nu skal vi lige kigge kort position. Vi kunne godt tænke os en arkitekt. Position. Sådan en kan vi kalde en food taster. Lad os få en food taster, så vi kan blive slået ihjel. Og lad os få en master of the horse. Og så skulle vi have en royal architect. Vi har ikke nogen inups. Hvem har vi her? Jeg ved ikke, hvem du er. Bare et endelig blive der. Sgu der en grund. Jeg kan ikke huske, det er lige lidt tid siden, jeg spillede. Jeg kan lige huske, hvorfor hun er der. Det er sikkert også bare en random. Nu smadrer vi dem her. The enemy banner. Okay, de har fundet robanneret her. Put it in a celebration pyre. You don't need this useless token. Vi brændte den. Okay, jeg tror, at den her her, den må bare lige, den, på grund af, at vi ikke har katapulter, så har den lidt problemer med at vinde, hvad hedder det, vinde de der sieges, især når det er oppe i nogle bjerge. Men Freeman's Fortune her, lad os se. A free tenant renting some of my land in Marsepolis, som er hernede, ja, yes, det er vores gamle hovedprovins, has pulled in an exceptional harvest this season due to his meticulous planning. He wishes to use some of his profit to push a piece of my estate from as piece of my estate from me, so he can build upon his success and grow more crops next year. Forget farming and land. Man like you should be in my court. Ah, det er noget. Vi får 300, så får vi mindre control. Lad os tage pengene, og så forsvandt han. Det er så, de bare dør, men han er selvfølgelig også ligegyldig i virkeligheden. Vi går på aggressiv her og angriber dem. Det kan være, vi kan få en masse fanger, ligesom vi har fået her. 30. Det kan være, vi kan tage hans døtre. Eller søskende. Og en ny dynasty legacy. Men at I'm counter-fested. Den her private army, jeg gerne vil have. Så men at I'm counter plus 15, advantage plus 5. Og så max number of regiments bliver den næste. Det er mega nice. Mega, mega, mega nice. Så ikke de slået dem ihjel her. Hvem er det her? Vores søster har fået et med ham her, et barn med ham her. Vores søster er jo gift med en anden. Nå, det er fint nok. Det skal hun bare have lov til. Man kan sige, det er jo heller ikke oplært af den bedste. Faren, han havde det med at og give den godt gas, må man jo sige. Jeg skal begynde at siege det her. Skal vi lige kigge på, hvem vi fik fanget der. Vi fik fanget en masse folk.
Det er en dreng eller en pige, det her. Sex female. Så det er... Er det en af... Det er en af hendes familiemedlemmer. Lad os beholde hende. Recruit them in conversion. Lad os gøre hende til... Til vores ward. Så lad os lige se... Dedicate child. Jo, oh, prøv at vent. Det var dumt. Dedicate child. Der, og så convert culture. Så bliver hun Greek. A scheme at court. My spine has come with grave news, but I do not know yet. Someone is plotting to kill my prisoner. Antonia. Okay. Resten her, det kan vi bare... Okay, det giver meget stress. Han, han kan ikke nakke dem på den sjove. Han kan ikke nakke. Oh, vi fik en søn. Vi har godt nok haft mange ancestors. Efter min fader, Alexios. Okay, Askish, Weimaster, great news. It counters Jinke, the wife of my vassal count Athemios, that's plotting against my prison. Jeg kunne være mere ligeglad. Vi er i gang med en krig herovre. Og måske skal vi lige overnakke dem der, faktisk. Det gør vi. Og her er så vi i gang med Siege. Måske... Ej, vores søn kan ikke blive gift med hende her, eller det ved jeg ikke. Måske kan vores søn blive gift med hende her på et tidspunkt. Det kunne være meget sjovt. For at strengthe båndene mellem de arabiske nationer herovre og det romerske imperium, så kunne han lave sådan en marriage alliance. Selvom der ikke rigtig kommer nogen alliance ud af det. Man kunne godt stadig lege med tanken. Nogle gange så blev folk gift med de mest random personer i verden. Siege der. Hvor langt var der før vi kunne opgradere her? 4 år. Fedt. Så bliver vores Men at Arms markant større. Spørgsmålet er om det nye Men at Arms vi får skal være en, hvad hedder det, en cataphrag. Så har vi 3 cataphrags. Det kunne måske være meget nice. Lad os lige se, hvordan er vores armored footmen ret gode, hvordan er vores cataphracts sindssygt gode. Oh, vores kone er gravid igen, han giver den eddermame gas sammen med Sino her, Sino den anden. Men det skal han da bare gøre. Vi har brug for et stærkt dynasti. Lad os lige se, hvis vi siger Find Spouse, og så kigger på vores stem her, der hedder Good Trades Max 5 år. Så har vi et godt trade her med en for Burgundy. Min kusine. Da, lidt incest, der er det nogen, der har. Send proposal. Sådan der, like incest med inbreed, hedder det. Hun var i hvert fald god, hende her, Konstantina Georgia. Det værste, der kan ske, det er, at vi får sådan nogle inbreds. Det vil også give noget til historien. Hov, ham her. Ny Grandmaster. Kan vi ikke splitte af? Det er med meget, man skal bruge til at siege den provins. Hvad? Det er også en bjergprovins. Lad os lige se, den har fort level 7. Så mange mænd har den sgu heller ikke.
Man skal jo bare have flere mænd end det der er her. Ja, der er i hvert fald sådan en threshold. Due to attrition. Jeg skal ned og nakke dem her med vores stolte romerske herre Sino. Han går på frontlinjen nu. Lad os håbe, han ikke dør. Formentlig ikke. Han er jo egentlig okay god til at kæmpe, ham Sino der. Advantagen er ret høj. Endnu en søn. Joachim. Joachim skal jo så... Fedt. Når vi har sluttet krigen med paven her. So be it. Og så skal vi bare lige op og nakke dem heroppe. Spændt. Vi er lige i gang. Først vores søn, han skal disinherites. Sådan så, at vi ikke får totalt nogle problemer. Og så kan han blive... betroth med min anden, med sin jæse. Eller min jæse. Jeg ved ikke, han kan godt lide at skifte folk ind i familien. Okay, så alle de her provinser. Lad os lige på kigge. Er der nogle af de her provinser, der har noget specielt? Florence. Weapons Depot. Levy size der. Nej. Hvem vil vi give det til? Vores søn måske? Grand titles. Eftersom han ikke... ikke får noget af det gamle, så gør vi sådan der. Perfekt. Oh nej, han er cattle by sickness. All babies cry, but with little Joachim, there is no end to the tears. I desperately want the midwife to ease my worries, but her foul bow make everything worse. The little lord is not gaining weight as he should. We will take good care of him, my lord, but in the end, his life is in God's hands. Vi skal sgu ikke skifte navn, eller... Reclusive. Hvor meget stress har vi. Jeg starter så stay focused. Lad os komme hjem fra krigen. Sådan der. Så skal vi hunte. Okay. I would think it's a creature from mid. Perhaps a good god in disguise. In an animal form. It's the largest heart I've ever seen. Even after the beast was wounded, the chase lasted half a day. It's still an imposing sight lying dead before me. Patriarken kan lide os. Han kan godt lide os. Men det er måske meget godt at få patriarken mere på vores side. Jeg ved ikke, hvor mange penge patriarken han giver os. Det er ikke... Vi tager pengene selv. Og mens så fører vi lidt krig herover. Vi kan ikke opgradere Konstantinopel endda. Okay, vi tager hjem for det der. Så skal vi holde en feast. Så hurtigt som muligt. Vi kan opgradere farmland. Let's do that. Hvor meget får vi ved for 30 ud af den her nu? Det er med nice. Lad os opgradere den der. Indhævn vil give os penge. Tak for det. Pay homage.
Hvordan er det? Domain limit emperor for Greek to counter to genus 1 stereotype for... Så vi kan faktisk få nogle flere provinser. Spørgsmålet er... Vil det kunne betale sig bare at prøve at få fat i mere af Thessalonica her? Rhodos måske? Eller hvad for en provins? Vi skal ligesom finde ud af, om vi kan tage nogle gode provinser. Måske vil det bare give mening at tage mere af Thessalonica. Og så skal det næsten være de provinser herovre. For at holde vores rige samlet. Det er ham her. Som lige er i kamp derovre. Jeg ved ikke, det kan være, at vi skal begynde at lave nogle claims her, når, hvad hedder det, når vi er færdige med det, der vi er i gang med der. Og du er promoter culture. Fint. Lad os se her. Cutting. Lad os gøre så vores bygninger billigere at lave. Det er aldrig en dårlig idé. Ja, der kunne vi godt tænke os at få en... Okay, der er nogen, der vil nakke en af vores folk i der. I vores fængsel. En blacksmith. Vi skal stadig have den der bros innovation. Hvor langt væk er vi fra at få den der bros innovation? En del år. Men den kommer så hurtigt, den kan. Formentlig. Ja, jeg tror, vi begynder at tage nogle af de provinser, der ligger hernede. Måske den der provins. Det her, det er da også en del af Thessalonica, er det ikke? Jo. Ja, så den kunne være meget fin at få også. Vi kan måske allerede lige bygge en... der skal ikke være et tempel deroppe i bjergene. Det ville være dumt. Der skal vi bygge en borg. Plains, mountains. Lad os bygge en et tempel her så. Og så tager vi den provins og den provins her. Det vil se godt ud for os. Det vil være ret nice. Måske skulle vi lige holde lidt øje med den krig, vi er i gang med egentlig. Ja. Selvom det ikke er, den ikke er svær at vinde, formentlig. Så kunne det være meget fint lige at få vundet den. Slagter lige deres hær hurtigt der. Og så går vi over og begynder at siege her. Jeg vil gerne have den der Mantle of Prophet. Fint nok, bare tage den. Det kunne være fedt, hvis man kunne sælge dem tilbage, at det også var en funktion. Med noget kaffe. Lad os se. Skal vi indgreb her. Hans kone skulle gravid igen. De har godt gang i den der. De vil også, ja, wife and lover. Det gør ikke noget. Vi holder os dynastiet sundt. Hvor stor er vores holy order egentlig? Ret stor. Det er med mange provinser, de har. Det er det, der er lidt uhyggeligt ved de der holy orders. Nogle gange så har jeg fornemmelsen, at man vil tjene mere på, at de ikke var i ens provins. På den anden side, så ja, det er meget sjovt at bruge dem. Men late game tror jeg ikke, det kan betale sig, fordi at bare ens vassaler kommer til at give provinser til de der holy orders. Jeg håber i hvert fald, der er et limit, sådan, så de ikke bare bliver ved med at købe provinser. Hvad døde hun? Heart failure. Så skal vi have en ny acquaintance. Aquarian. Dem der kan reparere artifacts. Vi mangler en kort decision. Lad os lige lave et feast, så vi kan slippe af med vores stress her.
Search for physician. Vi kommer af med stressen. Perfekt. Welcome friends. 30, 16. Patamaskel. Berthe. Lad os tage den unge. Raya of Patamaskel. Vi tager dig. Og vi kan ændre hans kontakt. Use hook. Og så siger vi force partition. Boom. Hov. Åh, det er lige meget. Så. Hvad for en vassal vil vi... Nå, det bliver åbenbart... Ham der får den provins, det der jeg til. Feast. Åh nej, de kommer op og slås og kæmper, og vores mit banner får en omgang. Ja. Det var også my favorite piece. Det er jo så løgn. Det er vores Mahapas banner. Vores Mahapas banner. Hvad er vores Mahapas? Det er næste banner. Sådan der. House banner. Men den er lidt ligegyldig. Det er Dynasty bandet her, der er rigtig godt. Det der War banner, det giver to knights, hvilket er nice. Og så har vi den der også, Missing Harry og Kortband, det var bonus. Ja, det er fedt. Vi mangler stadig en ting her, Small. Men det går nok. Og så har vi alle vores gode ting her. Findbook. Fremant. Dem mar. Den er allerede displaced. Den var flottere bog, den der, så den tager vi. De giver det samme, de her to findbook og den der. Det er så godt, beholde den. Fedt. Great Mordovia er blevet ret store. Så. Lad os se. Hvor vi var i gang med en krig op. Det her fort her, det tager med lang tid at tage hver gang. 4 måneder. Og så burde krigen være slut herovre. Lad os kigge på at opgradere alt vi kan her. Uff, flere penge i kassen. Og lad os opgradere den der. Det gør faktisk mindre men at arms. Maintenance, hvilket er nice. Og igen noget med heavy cavalry. Heavy infantry toughness plus 4. Okay, my guest departs. Og her, vi takker vores kone for det. Fedt. Lad os få noget guld af vores head of faith. Vi har fået en datter. Perfekt. Vund fred efter vores kones mor. Hun skal også føle sig hjemme. Jeg tror bare, vi gemmer vores datter. Og hun har godt mange traits. Born in purple. Er vores sønner også det? Ja, de er også på. Jeg havde egentlig godt lige kigge af det her lineage. Det virker stadig ikke. Jeg ved ikke, normalt så plejer man at kunne se hele sin lineage. Jeg ved ikke lige, hvad der er gået galt der. Men jeg kan vel gå ind og sige... Kigge på... Den her... Title history... I vores gamle provins. Så det den første Alexio.
Emperor Michael, Emperor Exilexio, Empress, det var hende, der Bloodmother. Så var det ham, der lavede det romerske imperium. Alexios den tredje, det var ham, som havde for mange lovers. Og så er vi Sino den tredje anden nu her. Mangler en steward. Hold kort. Det ved jeg ikke. Not now. Vi skal lige afslutte den her krig. Og det vil faktisk vi. Lad os gå derovre og overtage. Nej, ved du hvad, der vandt vi sgu. Det er også, vi holder hele området derover. Disband all. Og det her, det giver vi til... Jeg ved det sgu ikke. Hvor er hun syg, vores familiemedlem, vi er ved at give vores søn med. Det er godt. Green 2. Han syg ham her. Spindelig. Lad os skide til en han random fætter. Hold da vent. Er der noget af det her, vi kunne tænke os at beholde i den periode? Romane er i gang med at blive deodriftet nu. Og Sardinia, det burde vi også. Det ejer vi det hele. Skal vi lave en dispok af Sardinia her? Det er Marpas. Det er dynasti Marpas. Okay. Han kunne vi måske godt hjælpe lidt her. Ved du hvad? Create title. Og den kan du få Grand Title. Nej, ikke Vassal sgu da. Grand Title. Sådan der. Boom. Så har han lidt mere værd, ham der. Lost in thought. My son and heir, Alexio, is an unusual calm child. When the others play their wild game, Alexio often withdraws to some silent corner. He does not speak a lot, but I can tell he is always thinking about something. Måske skal jeg educate ham. Og vi så prøve at se her. Jeg kunne godt tænke mig... Måske skal vi have en learning education for en gang skyld. Scheme discovered. My spies will come with grave news. It's Nassim, the son of Vathia Abu Vahad of Al-Karat, that is plotting against my prisoner. Jeg er ligeglad. Måske skulle vi få tømt alt... Oh my god, vi har mange prisoners. Hvem er du? Du kan blive en... I kan... Blive released. Kan vi få nogle penge ud af dig? For favor, det er lige meget. Eller... Mis. Okay, lad os lige prøve at se, hvor mange vi 13 af dem kan vi få penge ud af. Det vil vi gerne have. Og så lader vi en af dem til... Sådan der. Til at tjene penge. Godt. Lad os lige kigge på resten af det, vi har til at tjene penge til gengivning. Okay, så dem her, dem... De vil altså ikke betale penge. Hvem er du? En bleeder og disputed heritage. Så jeg bare komme væk. Recruit, demand conversion, take the vows. Er de gode til at slås? Det er de faktisk. Holy warrior. Recruit og demand conversion. Hvad med? Det var dig. Og du er faktisk også god. Recruit, demand conversion. Lad os få nogle gode fighters. Demand conversion, recruit, take the vows. Blive munk.
Harald, hvem er du? Det er. Det ved du ikke. Så kan du bare blive i min dungeon. Nej, det kan jeg så ikke, fordi så bliver jeg sur. Lad os se, hvad med dig? Du kan recruit. Take the walls. Sådan der. Så er det der barn der, som jeg ikke lige kan se, hvad jeg gjorde med. Ham her, recruit. Take the walls. Sådan der. Det ser godt nok sjovt ud, den der. Sådan der. Nu har vi ikke flere i vores... Jo, vi har sgu stadig en prisoner. Og det var ham der. Demand conversion, og så skrid. Åh, jeg er inviteret til et feast. Fedt. Delightful. Lige om lidt, 22 dage, så er vores, okay, Feast Exposed Affair. Allows renouncer through the Great Hall, one of the doors to the service quarters bay. A barely closed temple, my acquaintance Vivian and my acquaintance Constance split out on the floor in front of everyone. No one deserved this kind of shame. Hun var så blevet prisoneret af sin mand, sikkert. Oh, farvel var vassals. Perfekt, det var en god fest. Vi er pauset. Nu er det på tide at opgradere vores hær. Jeg tænker, at vi gerne vil have en enkelt omgang heste mere. Cataphrax. Og så kan vi... Vi skal også lige passe på, at vi ikke bruger for mange penge på det her. Så lad os opgradere vores infanteri først her. Og så... katapulterne, så hestene ned til 5.000, sådan der. Og så skal vi have flere penge. Okay, a snake at court. I hear heading for my chambers to end some blessed sleep, when I hear a faint rustle for a minute. Just the wind, I think, until the wind starts to speak. Heinrichs, open up my sunshine. It is a thing of Crete, og min courteous jester. I push the shutters open, and lo and behold, a woman has climbed up to Heinrich's window. It's Princess Athe of Philippusophus. Gods! Det kan vi ikke. Du venter med lidt ved. Sådan der. Lad os lige få... tænket vores construction time. Jeg håber, at vi har råd til den her, jeg lige har købt. Åh, oh, snilt. Det, lige nu skal de bare lige reinforces. Det koster selvfølgelig en del at reinforce den. Ved I hvad, jeg tror, at vi skal køre efter den der bro nu. Der. 3 år, og så kan vi få den bygning, jeg gerne vil have her, nemlig. Det kunne være ret dejligt. Er der noget af det andet, der kan opgraderes? Ikke som det er. Jo, den der kan opgraderes. Så må vi lige spare lidt på pengene nu. Så at sige... Hvad med Rom? Rom kan også blive opgraderet. Lad os gøre det. Så nu bliver vores hær rigtig stor. Det er sgu da nice. Der er ikke, jeg tror ikke, der er nogen fjendtlige herrer, der kan slå os her lige nu, sådan der. Især fordi vores infanteri bare bliver opgraderet helt vildt meget her. Jeg ved ikke, vores kavaleri bliver ikke opgraderet så meget. Stand and fight, 10%. Nej. I løden skulle vi bare gå med kun heavy cavalry, eller heavy infantry, men nu har vi vores cataphrax også. Og vi skal jo have noget af de her pursuit og screen. Så det var nice, ja. Nå, men jeg tænker, vi skal til at slutte den her video.
Jeg håber, I nød den. Næste episode, der vil, hvad hedder det, Sino her, han vil fortsætte Justinians plan om at sprede imperiet. Han vil angribe, hvad hedder det, Italien formentlig. Og så tror jeg, vi skal til at og måske gå ind i, hvad hedder det, det her mess herover, som hedder Spanien, Iberia. Og måske Frankrig. Frankrig er ikke lige så relevant. Lad os tage Spanien først. Og vi skal jo også bare lige sørge for, at de her områder bliver de jo driftet færdige. Snart er, hvad hedder det, 30 år her. Snart er den færdig. 14 år tilbage, så kommer Syrien ind. Så det er jo meget fint. Og vi er også i gang med den her 64. Så det kan være, det er den næste, vi også lige prøver at få en del af vores rige. Og så burde, hvad hedder det, kongeriget i Egypten hernede begynder det Eurodrift. Det kan faktisk være, at det ikke er Eurodrifter, fordi at vi ikke har hele... Not yet created inside your realm. Jo, det hele er inside our realm. Eller er det? Nej, så hvis vi nu tog den der provins, så ville det måske betyde, at den ville begynde at Eurodrifte i Egypten. Det er lidt dumt, at jeg ikke vidste det. Det skulle jeg have gjort lidt tidligere. Fordi den her over er den jo i gang med det. Nå, men det kigger vi på næste gang. Husk at give videoen en like. Det hjælper altså virkelig min kanal med at bruge. Og hvis I har lyst, så kan I også blive members af kanalen, hvis I vil støtte endnu mere. Men likesene er stadig den aller fineste måde at støtte kanalen. Vi ses. Det er Danskær. Sign off.